Den 7. april 1990 udbrød der brand på Scandinavian Star, der var på vej fra Oslo til Frederikshavn. Findes det et helvede på jorden, så er det her. Jeg husker blot en far, som blev fundet bak et dusjforheng inne på kahytten, med en hånd over hvert sit lille barn, og med håndklæder rundt munnene og næsen sine. Der døde de tre. Det er 30 år siden, at 159 mennesker omkom i branden på Scandinavian Star. Men selvom man hurtigt fandt ud af, at branden var påsat, så har man stadig ikke fundet gerningsmanden. Og derfor er branden stadigvæk den største uopklarede mordgåde i Norden siden 2. verdenskrig. Der er noget, som ikke stemmer. Det store spørgsmål er jo, hvad som faktisk skete af pengebevægelsen. På mandag er der dansk tv-premiere på dokuserien Scandinavian Star på 6 afsnit, som forleden fik sin verdenspremiere i Imperial i København, som optakt til årets Copenhagen Dogs Film Festival. Serien fortæller for første gang hele historien om Scandinavian Star, der strækker sig over 3 årtier. Og serien bygger på flere års intensiv research og hele 120 interviews, som er blevet skudt over hele kloden. Det er en både rystende og rørende dokumentarserie, og vi har talt med dens instruktør, Michael Akrog, en af Danmarks førende dokumentarister. Faktisk var det manuskriptforfatter Nicolai Scherfig, der fik ideen til at lave den her serie. Han har egentlig kun lavet fiktion. Det er blandt andet ham, der har været med til at skrive Broen og andre store danske fiktionsserier. Og det var ham, der ligesom fik den her vision at sige, i udlandet var man begyndt at lave The Jinx, The Making of Murder, O.J. Simpson, Made in America. Så bør vi også i Danmark, når vi nu har så god en serietradition, kunne lave en stor dokumentarserie, som ligesom virkelig kan løfte sig op på et internationalt niveau. Og så var det egentlig ham, der havde tænkt, men det Scandinavian Star, historien om Scandinavian Star, rummer alt det, der skal til. Mm. Altså, det er både en uopklaret morsag, der er nogle meget, meget stærke skæbneshistorier i, der er en stærk journalistisk historie i, der er myndighedssvigt. Altså. Og så var det, han kom til mig, og så Lars Halsgaard, og så satte vi tre os sammen. Og, ligesom, og det første, Nikolaj og jeg så spurgte Lars om, det er der mere at komme efter? Mm. Altså, og så sagde Lars, ja, der er masser, fordi det er lidt ligesom sådan et kinesisk æskesystem, at hver gang man åbner en ny æske, så er der nye historier. Og blandt andet sagde han, der er jo en hel historie i USA, som han aldrig havde haft tid og ressourcer til at researche i. Og du taler om det her med, at det er sådan nærmest sådan et kinesisk æskesystem, og der er jo igen, når jeg lavede så meget arbejde og så mange år og lavede så mange interviews, så har der jo været helt mange puslespilsbrikker, der er jo blevet fundet undervejs. Kan du huske, om der var sådan en særlig brik, der faldt på plads undervejs, mens I stykkede det puslespil sammen, hvor du tænkte, der har vi jo en film her, der er virkelig her noget, der stikker ud på en eller anden led? Men det er jo ligesom, når man arbejder med så stort et projekt, så er det ligesom om, det er sådan nogle faser, man går igennem, ikke? Og det er klart, når man starter der for næsten 4 år siden, så er det jo ligesom noget med i første omgang at sige, hvad er det store perspektiv? Mm. Hvad er den store historie her? Fordi en ting er, at det er en uopklaret morsag. Dem er der også blevet lavet rigtig mange af. Hvad er det i virkeligheden, det her handler om? Ikke? Og der er vi ligesom nået frem til at sige, at det her handler faktisk om, da globaliseringen ramte et totalt uforberedt Skandinavien. Mm. Altså, hvorfor det overhovedet kunne lade sig gøre at sætte det her skib i rute under Bahamas flag med passagerer ombord, uden at det blev kontrolleret af de skandinaviske søfartsmyndigheder. Så var det jo simpelthen, fordi der var nogle smarte, grådige pengemænd, der arbejdede hurtigere, end systemerne kunne nå at lovgive. Og det er jo på en måde det er det, vi ser med Panama Papers og alle mulige andre ting i dag. Og det var ligesom det, der skete dengang i 90. Mm. Så det var der, hvor jeg tænkte, okay, der er faktisk et større perspektiv i den her historie. Mm. Og det synes jeg var vigtigt. Jeg tænker også, fordi igen, som du netop selv nævner, så er det jo en uopklaret mordgåde. Og var der en del af jer, der gik i gang med det her projekt, havde en eller anden form for ambition om, sådan, at altså, kan vi på en eller anden led løse det her? Tror vi, at vi kan nå frem til sådan, ja, hvad skal man sige, the smoking gun på en eller anden led? Altså, det var meget det, vi fik at vide også, man skal jo finansiere sådan et projekt her. Og det var meget det, de sagde, I skal have the smoking gun, ellers er det ikke interessant for os at gå ind i det her. Mm-hmm. Og der må jeg bare sige, en journalist og en filminstruktør kan ikke opklare en morsag, der ikke er blevet opklaret 30 år. Nej. Altså, vi kan undersøge, hvad er det, der er gået galt? Hvad er det for nogle spor, som myndighederne og politiet ikke har været nede af? Hvordan kunne det gå så galt, at den her sag ikke blev opklaret? Og det er der jo flere forskellige grunde til, men vi kan ikke opklare den morsag. Og hvis vi undervejs havde fundet ud af det, er det jo så alvorligt, så skulle vi jo have meldt til politiet. Mm. Altså, det er så alvorligt, det her, ikke? Ja. Så det har ikke været succeskriteriet. Nej. At opklare sagen. Succeskriteriet har været at fortælle historien om en bebudet katastrofe, som bliver ved med at være en katastrofe, fordi at myndighederne i de tre skandinaviske lande ikke formår
at opklare den. Og det er jo igen det der med, at man havde aldrig stået med sådan en stor sag i Skandinavien før, så man kunne simpelthen ikke finde ud af samarbejde på tværs af landene. Så man valgte at tredele efterforskningen og sagde, at når Norge de skal tage sig af at finde ud af, hvorfor skibet brændte, Sverige skal tage sig af gerningsstedet, fordi det brændende skib blev sendt ind til Lysekil i Sverige, fordi skibet var i svensk farvand. Ja. Og Danmark skulle tage sig efterforske sikkerheden og ejerskabet, fordi skibet var dansk. Det var nogle danske ejere, der på papiret havde overtaget skibet. Og det rederi havde adresse på Frederiksberg. Så opgaven blev givet til en lokal politistation på Frederiksberg, som ingen forudsætninger havde for at undersøge komplicerede skibsforhold. Altså, de har ikke engang en havn på Frederiksberg. Den skulle nok have været hos bagmandspolitiet i det mindste, og så skulle den nok have været op på et højere samarbejde. Ikke? Så allerede der går det galt. Så Danmark får jo aldrig undersøgt noget som helst. Så historien om, at myndighederne ikke har gjort deres arbejde godt nok, og at vi lever i en retsstat, og den så ikke lever op til at være det. Så det er den historie, jeg synes, der er vigtig at fortælle. Altså, at vi står med den største uopklarede mordsag i Skandinavien i nyere tid, altså siden 2. verdenskrig, og den ikke er opklaret. Det synes jeg er en vigtig historie at fortælle, og hvorfor det kunne gå så galt. Og hele det der med myndigheder, der ligesom dækker over sig selv, i stedet for at nå ind til sagens kerne, så er prestigetab, altså angsten for prestigetab, er større, end egentlig at ville nå frem til en sandhed. Og vi stod akterut på dækket helt øverst. Det var jo til hvert så var det jo så flammer som kom ut på akterrekket. Og da begynte jo disse vindene å eksplodere på grunn av varmen. Og der hørte vi jo hvordan det herjet. Det knuste glass og energien i branden da. Hvor sterk og kraftig den var. Det tror jeg. Via las explosiones, via la gente. Y decías, ¿qué pasa aquí? Jeg ved godt, det er jo et klassisk spørgsmål, men hvordan kommer man tæt ind på livet af de her mennesker, og hvordan har det foregået? Ikke? Fordi der skal man vel have en eller anden form for intimitet med dem i forhold til at åbne op og noget, der har været så hårdt, så voldsomt, så traumatiserende. Altså. Ja. Der er flere ligesom, lag i den fortælling. Det ene er jo så, at nogle af dem har Lars Halsgaard kendt i forvejen og haft med i sin bog, så det har han kendt, så det gør ligesom, at første skridt var taget til det. Og ellers så er det jo en tid, hjælper rigtig meget, og vi har jo arbejdet rigtig længe med det her, så det vil også sige, det er jo ikke sådan noget med, at vi har ringet til folk og sagt, vil du være med, så kommer vi med et kamera og filmer dig i næste uge. Eller, altså, vi har givet os rigtig god tid til at snakke med folk og få dem til at overveje, om de har lyst til at medvirke. Mm. Og så tror jeg, det er en historie, som ligger så dybt i folk, så de vil rigtig gerne fortælle den. Så jeg synes faktisk ikke, det har været svært at få folk til at åbne op, eller sådan, altså, fordi folk har egentlig været virkelig åbne fra starten. Er der nogle af de pårørende egentlig, der har set noget af det færdige afsnit, der har du hørt noget respons derfra? Altså, hvad hedder det? Dels vi alle dem, der ligesom... Altså, nu er det jo en kollektiv fortælling. Ja. Vi har jo ikke en hovedperson. Nej. Men der er nogen... Vi har en dansk hovedfamilie og en norsk hovedfamilie, som vi følger hele vejen igennem. Som både handler om selve katastrofen, men jo også handler om, hvordan lever man videre efter så stor en katastrofe. Ikke? Det følger vi jo igennem alle 6 afsnit. Og de har set det. Men de er stolte af det. Ja. Altså, de synes selvfølgelig, det er hårdt at se. Ikke? Men de er stolte af det, kan stå fuldstændig inden for det, og synes, det er ligesom en spejling af deres fortælling og deres historie. Grymme scener. For de havde klatret over hverandre. Forældre holdt sine børn. Gruppen kom tillbaka på akterdäcket och jag frågade hur är det? Ja, finns det ett helvete på jorden så är det här. Husk at Scandinavian Star har dansk tv-premiere mandag den 9. marts kl. 20.00 på DR. Og husk også, at du kan læse alt om årets spændende Copenhagen Docs-program på cphdocs.dk. Festivalen løber af stablen fra 18. til 29. marts.